Kyno Rehab er en franchisekæde af klinikker, hvor vi laver osteopatiske justeringer af hunde. For os er det vigtigt, at du og din hund føler jer godt tilpas og får en grundig vejledning i hundens bevægeapparat. Det vil sige, at vi fortæller, hvad vi finder, guider og på bedst mulig vis afhjælper problemer, din hund måtte have. Gældende for alle Kyno Rehab-terapeuter er, at de også er uddannet Kyno Mio og Kyno Kranio-terapeuter. Alle uddannelser er registrerede varemærker, som sikrer dig og din hund den bedste hjælp inden for massage, kraniosakral terapi, blid ledmanipulering og meget mere. Alle vores dygtige Kyno Rehab-terapeuter kommer hvert år til efteruddannelse for fortsat at sikre dig den bedste hjælp. Vi arbejder i hele hunden og vil gerne finde årsagen til problemet og ikke symptombehandle. Klik ind på en af vores afdelingers Facebook-sider eller se mere på kynorehab.dk. Hej. Lidt fif til, hvordan I kan massere jeres egen hund derhjemme for at få afspændt musklerne en lille smule. Det er egentlig relativt nemt. Det behøves ikke at være på et avanceret hæve-sænkebord som det her. I kan også gøre det i sofaen. Jeg ved også godt, at det ikke er alle hunde, der ligger lige så stille og roligt som Leopold. Det skal vi nok komme med en plan B til jer om lige om lidt. Når man starter en massage, så er det vigtigt, at man hele tiden har fokus på, at man ikke tager begge hænderne af samtidig, fordi det er enormt ubehageligt for hunden, at den pludselig føler, at den ligger i sådan et tomrum. Så vi sørger for sådan at skifte hænderne en af gangen, når vi laver tingene. Det er selvfølgelig nemmest, hvis hunden hverken har halsbånd eller sele på, og det jeg starter med at gøre, det er, at jeg åbner massagen. Det er typisk det, man også gør, når man laver en fuld behandling af massagen. Så jeg starter med at stryge typisk op fra mundvinen af hunden, og lige så langsomt langs rygsøjlen. Den ene hånd nusser jeg egentlig bare med her, og så stryger jeg lige så langsomt hele vejen ned til bagsiden af låret. Jeg stryger ikke på selve rygsøjlen, jeg stryger lige ved siden af, og jeg stryger langsomt. Jo langsommere jeg stryger, jo mere falder hunden til ro. Vigtigt at holde øje med, at I ikke også bliver opkørt og trækker vejret hurtigere, for så stresser hunden også op, og så får I ikke massagen udført. Står I med en hund, der ikke fylder mere end chihuahua eller en lille bommelsund, så er det klart, så er I lidt hurtigere noget igennem. For hver gang jeg laver strygningerne, så øger jeg mit tryk ind på hunden en lille smule. Jeg trykker typisk med de puder, der er herinde i hånden, og jeg trykker en lille smule mere for hver gang jeg stryger ned. Jeg starter op langs rygsøjlen, laver strygningerne ganske langsomt ned her. Jeg kan også godt bruge begge hænder. Det kan være en fordel, hvis man står med en Grand Noir. Så jeg skifter rundt her og kører den næste hånd nedad. Og kommer selvfølgelig mere og mere ned på siden af hunden. Nu har jeg ligesom fået vævet vendet sig til, at der bliver arbejdet en lille smule i det. Det er sådan varmet en lille smule op. Det næste greb, jeg så laver, det er store cirkler. Der skal I forestille jer, at det er sådan lidt ligesom nærmest kruseduller. Så jeg plejer at have min tommeltot liggende sådan, følger sådan nærmest 1 centimeter fra rygsøjlen på en hund af Leopolds størrelse. Og så laver jeg sådan nærmest nogle store kruseduller hernede af, uden at min tommeltot egentlig flytter sig fra hunden. Og igen laver jeg dem op fra ansigtet og hele vejen ned på baglåret. Nu har jeg med vilje valgt at rykke min bevægelse lidt længere ind på hunden, for at I kan se det, men jeg starter selvfølgelig om på rygsøjlen, så jeg egentlig kører helt om fra lige ved siden af rygsøjlen og hele vejen nedad. Havde han nu stået op, Leopold, så havde jeg jo kunne gøre det på begge sider samtidig. Igen er det vigtigt, at tingene ikke går for stærkt. Det næste greb, jeg kan gå ind og lave, her får jeg sådan lige igen arbejde lidt i den øverste del af bindevævet. Det næste greb, jeg kan gå ind og lave, det er, at jeg kan gå ind og lave nogle æltninger. Og det er klart, at når jeg står med en labrador, som i forvejen har fået noget tøj, der er en 3-4 nummer for stort, så har jeg lidt mere ælte i, end hvis I står med en meget spændstig border collie. Så det, jeg kan gå ind og gøre her, det er, at jeg kan faktisk gå ind og lave sådan nogle æltebevægelser, hvor jeg simpelthen tager huden og ælter ligesom en klump dej hernede af. Og det kan godt se lidt voldsomt ud, men hvis I kigger på Leopolds ansigtsudtryk, så er det altså ikke, fordi han lider overlast. Og igen skifter hænderne op, starter op fra nakken. Nærmest laver sådan nogle æltebevægelser, hvor jeg simpelthen tager huden og ligesom ælter den rundt her. På den måde får jeg renset ud i huden af, hvad der kunne ligge af affaldsstoffer, eller i bindevævet af, hvad der kunne ligge af affaldsstoffer. Og igen starter jeg op for kinderne, så jeg får taget hele hals- og nakkeområdet ned her, og hele vejen ned bag på låret. Det her gør jeg selvfølgelig over hele hunden.
Jeg slutter af med at lave de strygninger, jeg startede med at lave også. Fordi så får jeg ligesom den sidste del af udrensningen sat i gang. Og nu har jeg jo kun lavet demogreb her på Leopold, men han er rødglående og røre ved, så meget aktivitet har vi simpelthen fået sat gang i her. Det er jo primært blodcirkulationen, vi får sat gang i, men også cirkulationen af lymfevæske. Og begge dele optimerer jo tilførsel af næringsstoffer til både til muskler og til de øvrige celler, der er i kroppen, men også at vi får renset affaldsstofferne ud, og dermed får optimeret hundens immunforsvar. Slut af med strygningerne. Og så skulle I sådan set gerne have en træt hund. Selvfølgelig er det vigtigt, at I ikke masserer den ene side kun, for så får I jo pludselig en hund, der er halvt behandlet, og derfor også nærmest halvt, når den går. Når den rejser sig op igen, så husk at få behandlet, eller få masseret begge sider på hunden. God fornøjelse. Det er formiddag på Amager, hvor Linse skal besøge en osteopat, der skal hjælpe Taki og Jytte. Jamen skat, ved du godt, hvem der kommer lige om lidt? Det gør din ven, ham har du mødt før, og i dag skal Taki møde ham. Allerede på shelteret på Kreta, der lagde jeg mærke til, at Takis, han gjorde noget mærkeligt med hovedet. Jeg tænkte, underkaster han sig, eller hvad laver han? Jeg tænkte ikke videre over det, men han gør det altså videre her hjemme i Danmark, så jeg er faktisk meget bekymret, om han har en hjerneskade. Måske han har fået den ved, da han blev kørt ned. Eller om det er noget, der sidder i klemmen, og jeg er meget spændt på, hvad Kent han siger. Hej, Jytte. Hej, Kent. Hvad har du rodet dig ud i nu? Jamen altså, jeg har rodet mig ud i kærlighed her. Ja. Han er simpelthen så dejlig. Men han har brug for dig. Jeg synes, han går skævt. Ja, det gør han også. Og så sendte jeg dig faktisk en video. Ja, hvor han strækker halsen, lige snart han har rullet rundt. Og ved du, hvad han har? Ja, så har du også set videoerne, hvor de leger, ikke? Ja, det ser super fint ud. Men prøv at høre, jeg har jo ikke set hende lege sådan nogensinde. Nej, hun er lige blevet et par år yngre. Det er hun. Han er simpelthen kommet med så meget godt. Ja. Hvem vil du starte med? Det er næsten lige meget. Vi kan sagtens starte med... Jamen, så lad os gøre det. Med ham. Så skal jeg bare have hans... Jytte. Jeg tror, hun brokker, så skal vi til Jytte først. Vi starter bare med Jytte. Hun bliver så dejlig rolig bagefter. Ja, lige. Ja, Jytte, det er din tur først. Det er simpelthen så sjovt. Jytte er jo, altså hun elsker jo Kent. Og hun vil altså ikke have, at Takis starter. Nej, det kan jeg godt mærke, det vil hun. Så vi starter med Jytte. Super. Se, nu starter jeg lige op omkring nakken heroppe. Ja. Så får vi lige tjekket nakkevivler og halsvivlerne her igen. Du elsker det her, skat. Jeg vil nok sige, det er kun Kent eller et kødben, der kan få Jytte til at se så fredsfyldt og glad ud. Altså, hun elsker det. Sådan. Er du klar? Ja. Sådan. Høj, Jytte. Hvad var det? Det var godt, Jytte. Du skal have en treat. Du får en treat. Værsgo, skat. Bagefter, så bliver Jytte lidt træt. Men hun får også meget mere bevægelse, når han lige har... Godt, se. Sådan, skatter. Vi er gode ved dig. Ja. Dygtig dreng. Se, mine fingre her, de skulle sætte over for hinanden. Ja, det er helt skævt. Ja, de sidste lændehjul, de sidder nemlig også i rotation hernede. Så de sidder og trækker over i siden. Det glæder mig, at Kent kan fortælle mig, at det er noget, der sidder i klemme. Nogle nerver, der sidder i klemme, og at han kan hjælpe ham. Sådan, Bravo, så kommer White. der. Så sidder det, som det skal, ikke? Wow. Taki, han er en hård lille negl. Han ligner bare sådan en lille mand der, ikke? Men man skal ikke tage fejl af ham. Han har været meget igennem, og han kan tåle meget ham der. Jeg synes, han tager den her behandling rigtig pænt. Okay. God bedring med dem, og lige lad dem slappe lidt af de næste par dage. Du går med din hund her. Ja, lige præcis. Er det en rigtig hund? Nej, det er plastik. Okay. Nej, jeg tør ikke komme med en rigtig hund her. Sådan. Det går. Okay, godt. Kent, Hej. Tusind tak. Selv tak. Vi ses om, jeg vil sige 14 dage så, ikke? Det er bare jo. Okay. Hej. Hej. Tak for det. Selv tak. Hos Rie Ravn, etik og naturlig adfærd har vi siden år 2000 hjulpet hunde og deres ejere med både at forebygge og løse adfærdsproblemer og dermed undgå aflivninger. Det gør vi gennem målrettet træning og terapi, hvor vi tager udgangspunkt i race, ejer, individ, køn og alder samt forhistorie. Det vi kalder REIKA, og foregår naturligvis ved hjælp af positive metoder.
Vores uddannelsesudbud er netop tilrettelagt ud fra det formål og spænder fra træning og adfærd til massage og osteopati samt ernæring og reproduktion, så vi kommer omkring hele hunden. Vores eksaminerede elever får ret til at anvende vores eksklusive Kyno-titler, der garanterer et højt fagligt niveau, så du som hundeejer er sikret den bedst mulige vejledning. Vi afholder jævnligt kurser og foredrag for den særligt interesserede hundeejer og den professionelle terapeut, så vi kan bidrage til, at præcis den familie får den for dem perfekte familiehund. Se mere på rieravn.dk. Hej, her er lidt fif til, hvordan I kan massere en hund, der ikke nødvendigvis vil ligge om på siden, lige så afslappet som Leopold vil. Så har vi fået Milky Way på briksen. Normalt vil hun ikke lægge sig om på siden, det gør hun selvfølgelig i dag, så nu får vi hende lige op at stå i stedet for. Milky Way, kom. Ja, kom. Dygtig, stå. Når det er, vi masserer hunden stående, så starter vi nok ligesom når hunden ligger ned med at lave strygningerne. Og igen, hovedreglen er, at jeg har hele tiden en hånd på hunden, nu har jeg en hånd under bugen af hende for at støtte den lidt. Så laver jeg strygningerne ned langs siden her. Ikke på selve rygsøjlen, men langs rygsøjlen. Og som før, bruger jeg også puderne af min håndflade herinde, og jeg trykker lidt mere for hver gang jeg laver strygning. Starter heroppe fra, og så bevæger jeg mig gradvist ned på siden af hunden. Og jo langsommere jeg gør det, jo større er sandsynligheden for, at hunden den falder til ro og hurtigere til ro. Så normalt vil jeg gøre det langsommere end det her endnu, men jeg er ikke sikker på, at Milky Way bliver stående så meget længere. Det næste greb, vi laver, det er store cirkler. Og der plejer jeg at køre fingrene ned langs siden på hunden. Når det nu er, at jeg har hende stående på den måde her, så kan jeg faktisk tage begge sider på en gang. Måske. Så det jeg gør, det er, at jeg kører nærmest nogle kruseduller, hvor min tommeltot den kører langs rygsøjlen nedad. Og igen starter jeg stille og roligt og lidt blidt, også afhængig af, hvad hund jeg har med at gøre. Lapperne er som regel rimelig ligeglade med, at vi ælter rigtig meget i dem. Og jeg kan faktisk også tage og lave de her store cirkler godt og grundigt op i nakken. Det vil de fleste hanhunde synes er helt fantastisk. Også racer med lidt tungere hoveder. Og køre nedad igen. Og igen er det her tempo et lidt højt tempo, der må I gerne skrue yderligere ned, især hvis det er meningen, hun skal falde til ro af det. Så kan jeg gå ind og lave æltninger, hvor jeg går ind rigtig og får løsnet op i bindevævet. Og der vil jeg typisk gå ind og lave lidt ligesom at ælte dej. Og igen står jeg med en labrador, hvor der er rigtig meget hud at gøre med. En border collie eller en bull terrier, den vil være noget mere stram i betrækket. Prøver igen at skifte, så jeg har en hånd på hunden hele tiden. Ælter igen her. Og til afslutning det samme, som vi startede med. Strygningerne og for mundvigene. Og det I vil opleve nu, det er, og som vi havde med Leopold Gallo, det er, at hun er blevet rødglående at røre ved, bare med de få greb i det korte stykke tid. En massage må gerne gentages 1-2, af den type her må gerne gentages 1-2 gange om ugen, og den må gerne vare 10-20 minutter. God fornøjelse.